Sometimes life goes doo-doo-doo-doo. Altså lige nu bagved, der har vi lige været i gang med at sætte god fodbold op ude i Flemming Hedehusene. Hvor det egentlig bare generelt, kan du gå? Jamen altså, så kan du spille fodbold. Og det er jo egentlig det, som vi laver her, at alle, som egentlig måske tidligere spillede fodbold, jamen altså, de kan komme ned og spille, selvom de måske har nogle skavanker eller nogle dyder, der gør, at de ikke kan være med i traditionel fodbold. Så har vi det her koncept til god fodbold, hvor simpelthen alle kan være med. Kan du gå? Kan du være med? Vi træner hver mandag kl. 10, en time tid. Jeg er jo bare kommet til, fordi at man ville prøve at starte det her op, og så var der ikke nogen andre, der ville tage sig af det, så blev jeg tovholder for det. Jamen, jeg er egentlig konsulent inden for Bevægt og Flid, og har hovedsæde i DBU Sjælland, og har egentlig rollen i at være ude og i gang til de her god fodboldhold, som også hører under motionfodbold og fodboldfitness. Jamen, god fodbold, det er jo egentlig perfekt for sådan nogle gamle, stivbenede mennesker på plus 70, som vi er, tror jeg, alle sammen. Jeg tror, den yngste, hun er lige blevet 70. Vi griner, og det, der er sjovt, det er, når hver gang vi ikke rammer bolden. Jamen, jeg er med ude og i gang sætte de her hold og vise dem, hvordan kan en traditionel god fodboldtræning egentlig fungere. Så giver jeg dem nogle værktøjer, som de kan bruge, og så efterfølgende kan de sig selv tage det til sig, og så afholde træningen på egen hånd. De får forrørt mig, kommer ud og savnede egentlig lidt det her sociale, der foregår bagefter også, ikke? Altså, hvor vi sidder og drikker en kop kaffe, hygger os lidt. Jamen altså, det giver mening, fordi at det er en sportsgren, hvor egentlig alle kan være med. At ung som gammel, som har nogle skavanker, der gør, at du tidligere har spillet på et højere plan, men måske har nogle knæ eller en hofte, som gør, at du ikke kan på samme niveau kan løbe. Jamen altså, så er det jo bare, kan du gå, så kan du spille god fodbold.